nogen, der gerne vil have sådan en t-shirt, som Magnum har på nu? Så skal jeg jo bede dig om at tage den af igen. Ja. Okay. Kan vi få lidt stripmusik til her? Hvad tager du? Tager du højre eller venstre? Hvad gør du? Du kan kaste længst, tror jeg. Det kan være fedt. Så du kan kaste længst. Du skal tage det, hvor der er mange mennesker. For helvede, Thomas. Flødesaksen, kom frem der. Hvad synes I om vores hornsektion, mine damer og herrer? Der er jo så mange, der har spurgt os, om vi ikke snart skulle have en guitar med på scenen, og så måtte jeg jo svare, nej. Vi skal have en hornsektion med på scenen. Hvis man kan vælge mellem guitar og horn. Horn. Altid horn. Altid horn. Lad os lige trombone. Og nu skal vi spille en lille fest. Er det nu? Mine damer og herrer, kunne I tænke jer ham?